Jeg vil have pølse. Jeg vil også have pølse. Jeg vil have spaghetti. Jeg vil også have spaghetti, og jeg rigere end dig. Jeg vil have tærte. Jeg vil også have tærte. Jeg vil have lagkage, og jeg rigere end dig. Jeg vil have lagkage også. Jeg skal på toilettet. Endelig kan jeg gøre det, jeg altid har ville gøre. Oh nej. Nej. Ha, ha, ha.